Hvad har Bytorv i Janderup, en maratonrute i hele Øst og en gruppe spaniere til fælles? Og hvad mener de egentlig, når de taler om nærdemokrati i Varde Kommune? Svaret finder vi her på Vardemessen. Her er alt fra prægtige præmietyre til gamle landbrugsmaskiner og økologiske honningbier. Men det er også her, vi finder indgangen til vores historie. Herovre ved udviklingsrådene, der er der også tipskuponen, som vi plejer. Udviklingsrådene i Varde Kommune har nemlig også en stand på Vardemessen. Det er simpelthen propaganda fra Varde Kommune, hvor vi fortæller om, hvor godt det er at bo her eller drive virksomhed. Den her udleverer vi til samtlige. Endelig alt det, vi kan. Og afhængig af, hvor de kommer fra, du spørger simpelthen. Det er herude, du møder borgerne, hvor de har tid til at snakke også, som de måske ikke har det hverdag. Og herude får vi netop mulighed for at fortælle om, hvordan at udviklingsrådene er en del af demokratiet i Varde Kommune. At lokalområderne har et talerør ind i byrådet. Et talerør, som skal være med til at styrke sammenhængskraften og nærdemokratiet i Varde Kommune, som arealmæssigt er en af Danmarks største. Så har hvert lokalområde, de har så fået et udviklingsråd. Og dem er der så 9 af i Varde Kommune. Men hvad beskæftiger udviklingsrådene sig egentlig med? Udviklingsrådene kigger og beskæftiger sig selvfølgelig mest med deres lokalområde, hvilket er meget logisk, men kigger meget på, hvordan kan vi udvikle de lokalområder. Og nogle de tager fat i styresystemer, løberuter, andre tager fat i nogle erhvervsområder, andre kan se, jamen vi skal have nye læger om et par år, hvad skal vi gøre for at være klar til at agere nye læger til vores område? Mange spændende initiativer er hjulpet på vej af udviklingsrådene, og idéerne er meget forskelligartede. For eksempel er Nørreholm Vandmølle her blevet smukt restaureret. Og i Torstrup har man lavet en multibane, som bliver flittigt brugt. I Janderup arbejdes med et flodhavneprojekt omkring den gamle ladeplads, og i Oksbøl vil man som et led i et ambitiøst projekt lave det gamle rådhus om til et vandrehjem. Helt overordnet er formålet med de 9 udviklingsråd at skabe en fælles identitet i Varde Kommune. Hjertelig velkommen alle sammen til forårsmødet mellem byrådet og udviklingsrådet. Derfor mødes repræsentanter fra alle udviklingsrådene med byrådet 2 gange om året for at udveksle erfaringer og inspirere hinanden. Det er et møde, som vi sætter stor pris på, fordi det er den politiske dialog, de har med hele byrådet. Nogle idéer og tiltag forudsætter økonomisk bistand. Her kan udviklingsrådene hjælpe med at søge såkaldte LAG-midler. De penge, vi fik op ved os, og det gælder også for de andre områder, det har været kanon at opleve. LAG står for lokale aktionsgrupper, og pengene kommer fra EU. Hola, Varde! En gruppe spanier er et usædvanligt syn på disse kanter. De er på besøg for at få inspiration til at udvikle egne projekter i deres lokalområder. I dag er de rundt for at besøge projekter, som udviklingsråd og borgere i Varde Kommune har realiseret. Så er jeg i nogle udviklingsråd til Blåbjerg. Men nu tænker jeg især på skoletandplejen. Jeg kan sige, at hvis kommunen har nogle planer og lignende, de sender ud, så kommer de i høring ud igennem. Udviklingsrådenes telt skaber opmærksomhed på Vardemessen, og det er netop meningen med at være her. For der er altid plads til nye ildsjæle i de 9 lokale udviklingsråd. For os, og der mener jeg hele Varde Byråd, der er det meget vigtigt, at vi får lavet udviklingsrådene. Vi sætter stor pris på det arbejde, der bliver lavet, og er meget vigtigt for os at have den dialog med dem, og den høringsberettigelse, som de også er en del af. Plus ikke mindst udviklingen af det lokalsamfund, som de selv bor i, og som så igen er så glade for hele kommunen. Og det er i al sin enkelhed nogle af de bedste penge, der overhovedet er givet ud. Og så sætter det jo i gang i en udvikling igen, fordi så tænker man, hvad kan det her nu blive til? Måske har du lyst til at være med til at præge det lokale fællesskab. Måske kan du se nogle muligheder for nye initiativer i din kommune. Og måske har du ovenikøbet et konkret projekt, du ønsker realiseret. Så vær med i dit lokale udviklingsråd og styrk samhørigheden i hele Varde Kommune.